Hos H&H Byg bygger vi lige det, du ønsker. Vi er rigtig gode til nybyg, tilbyg, renovering og køkkenmontering. Vi er leveringsdygtige i køkkener, hårde hvidevarer, bad, garderober og laver gerne dine projekter i specialmål. Vi kan arkitekttegne huset og viser det gerne frem i 3D. Vi udfører arbejdet i højeste kvalitet og til en yderst konkurrencedygtig pris. Du kan altid få fat på H&H Byg. Vi svarer på 40 40 82 56. Du kan også kigge forbi vores hjemmeside h&hbyg.dk.